De Forenede Nationer blev grundlagt efter 2. verdenskrig med det formål at sikre international fred og sikkerhed rundt om verden. Organisationen blev formelt oprettet den 24. oktober 1945. De Forenede Nationers hovedformål er at skabe international fred og sikkerhed, udvikle venskabelige relationer mellem stater og samarbejde om at løse internationale problemer. Ifølge FN-pagten er de 4 vigtigste formål: 1. At opretholde international fred og sikkerhed og træffe effektive foranstaltninger for at forhindre og afslutte konflikter. 2. At udvikle venskabelige forhold mellem nationer baseret på respekt for princippet om lige rettigheder og selvbestemmelse. 3. At fremme internationalt samarbejde for at løse globale problemer inden for f.eks. økonomi, social udvikling, kultur og menneskerettigheder. 4. At være et center for samordning af nationernes indsats mod fælles mål. De Forenede Nationer har arbejdet for at sikre fred og sikkerhed i verden siden organisationens oprettelse i 1945. De Forenede Nationer udsender fredsbevarende styrker til konfliktramte områder for at skabe ro, beskytte civile og støtte opbygning af fred. Kendte missioner har været i lande som Congo, Kosovo, Libanon og Sydsudan. FN's Sikkerhedsråd kan vedtage sanktioner mod stater eller grupper, der truer verdensfreden, f.eks. Nordkorea eller terrorgrupper. De kan også bruge militærmagt som sidste udvej. Nummer 4. Forebyggelse af spredning af atomvåben. FN arbejder hårdt for at forhindre spredning af atomvåben og fremmed nedstråling. Nummer 5. Bekæmpelse af terrorisme. FN har vedtaget resolutioner og oprettet komitéer, der fokuserer på at bekæmpe international terrorisme gennem samarbejde, informationsdeling og sanktioner. Nummer 6. Humanitær indsats. Selvom det ikke direkte handler om militær sikkerhed, arbejder FN for at skabe stabilitet gennem nødhjælp, udviklingsprojekter og støtte til flygtninge, hvilket kan mindske risikoen for konflikter. FN har spillet en vigtig rolle i at forsøge at stoppe eller dæmpe mange konflikter og krige rundt om verden. Ofte gennem fredsbevarende missioner, diplomati, våbenhvileaftaler og humanitær hjælp. Her er nogle eksempler på konflikter, hvor FN har haft en aktiv rolle i at stoppe eller reducere volden. FN organiserede en militær indsats primært ledet af USA for at forsvare Sydkorea mod Nordkoreas invasion. Krigen endte i en våbenhvile, ikke en formel fredsaftale, men FN's indsats stoppede den nordkoreanske fremmarch. FN indsatte fredsbevarende styrker, ONUC, for at stabilisere landet og forhindre borgerkrig og udenlandsk indblanding efter Kongos uafhængighed fra Belgien.